Se nu for dit indre blik tidspunktet lige efter solnedgang, hvor du står på en strand i skumringen og mærker luftens kølighed. Lidt længere hen ad stranden ser du en gruppe mennesker, der står samlet omkring et bål. Søg hen imod bålet og gruppen omkring det. Du bliver mødt af venlige ansigter og inviteret til at stå sammen med dem og nyde varmen fra det knitrende bål.